fodbold findes en ædel kunst, hvor målmanden forsøger at påvirke spilleren. Og Krull er ude. Han skal faktisk have en advarsel. Et spark fra 11 meter, hvor intuition og statistik ofte er keeperens nøgle til succes. 29-årige Ron Flaar bliver reddet. Er du med dig? I dag går vi til det ekstreme i forsøget på at forudsige et straffespark. En målmands hedeste drøm. På Farum Park skal det nemlig handle om magi. Du påstår, Henrik, at du ikke nødvendigvis ved så meget om fodbold. Det er også rigtigt. Hvad er det så, du kan, og hvorfor er det, vi har hævet dig herud? Jamen, jeg håber jo, at jeg på en eller anden måde kan få vores ven herover til til at sparke derhen, hvor jeg godt kunne tænke mig, at han ville sparke hen, eller om ikke andet, at jeg på en eller anden måde kan forudse det, inden han selv sparker. Manden, der skal prøve at forudsige straffesparkene, er mentalist Henrik Svanekær. Han er blevet undervist på Magikerskolen i Las Vegas, og så var det ham, der hypnotiserede Martin Jørgensen under Dansk Fodbold Award 2010. Når jeg tæller fra 1 til 3, så vil du åbne øjnene, og så vil du gå hen til den fodbold, der ligger lige foran dig. Og lige det, du kommer hen til fodbolden, så vil du finde ud af, at du ikke kan bevæge dine ben, at de simpelthen vejer 1000 kilo stykket. De sidder simpelthen fast i jorden. Altså, hvad er det, der skal til? Hvad er det for nogle parametre? Og hvad er det, som du vil læse på? Jeg laver jo noget, hvor man... normalt er det jo en underholdningsseance, ikke? Hvor man prøver at påvirke folk til at tage nogle bestemte beslutninger. Det er normalt ikke noget som helst med fodbold at gøre, jo. Og så handler det også om at have en forholdsvis, tror jeg, veludviklet intuition. Så intuition, manipulation... Tror du på det? Tror du på, at han kan fortælle 5 skud? Han kan fortælle, hvor du kan se det? Det bliver spændende. Jeg glæder mig til at se det. Dansk-brasilianske Emiliano Marcondes spiller for FC Nordsjælland og det danske U21-landshold. Og så har han siden ungdomsårene været vant til at sparke fra de 11 meter. Inden Marcondes får lov at sparke, laver Henrik Svanekær en lille gætteleg for at lære ham lidt at kende. Er den herover? Er den herover? Jeg er ret sikker på, at du har den her, ikke? Prøv den her. Yes, yes. Jeg tror stadig på den her. Er den god nu? Yes, der var den. Okay, prøv lige sidste gang. Prøv at kigge herover. Prøv at kigge på mig. Den er der. Okay. Se, det var sådan en lille opvarmningsting, ikke? Ja. Den kalder jeg for et. Nu er det blevet tid til, at vores mentalist skal forsøge at gætte straffesparkene for Marcondes. Så det er de der 6 muligheder, du har. Det gør vi ved at dele målet op i 6 felter. Marcondes får 5 spark. Statistisk er der altså 0,013% chance for, at han gætter alle 5 spark. Faktisk nu vil jeg bede dig om at allerede nu at beslutte dig. Ikke bare for, hvad du vil gøre på det første spark, men hvad vil du sparke? Hvordan vil du sparke alle 5 spark? Min fotograf og jeg filmer talkombinationen, hvis det nu skulle ske, at Marcondes ikke rammer det sted i målet, han ellers har besluttet sig for. Har du besluttet for noget? Ja, skal jeg bare lægge den her? Ja, det er fint, ikke? Så er vi ved at være klar. 5 skud. Jeg glæder mig rigtig meget til at se både, hvad du kan, men faktisk så glæder jeg mig endnu mere til at se, hvad du kan, Henrik. Jeg stiller mig herover, så vi ikke forstyrrer. Du har givet din bud. Lad os prøve at se. 1, 2, 3 nu. Jeg rammer så slet ikke der, hvor jeg vil sparke. Nå, okay. Jamen, det tager vi bagefter. Hvor skulden er været? Hå? Hvor skulden er været? Den skal have været nede på 4. Nede i hjørnet? Ja. De næste 2 spark gætter Henrik Svanekær igen rigtigt. 3 af 3 er han nu inden 4. og 5. spark. Ja. Prøv bare at sparke. Jeg skal bare tage min spark nu? Ja. Fjerde forsøg, der ramte du overlæggeren her, ikke? Jo. Så det var faktisk ret tæt på. Og så tog jeg chancen at sætte den der, inden du skød. Og der skød du faktisk her et sted. Ja. Så det var faktisk ret tæt på. Altså lad os antage, at han ikke er bange for bolden, og han kan flytte fødderne. Så havde han reddet alle 5. Du var faktisk spot on. Ja, ja. Du rammer på dem, jeg har tegnet i hvert fald. Ja, det du havde. 4-3. 1-1-2. Hvad tænker du, Emiliano? Jamen det er jo, altså du burde jo være målmandstræner eller et eller andet. Hvad skal du starte på det? Det vil i hvert fald give god mening at lære det til målmanden. Ja, jeg har næsten lyst til at prøve det igen for at se, om han kan igen. Se med om lidt, hvor U21-landsholdsspilleren og jeg selv skal eksekvere 3 spark mod Henrik Svanekærs magi. Okay, kom bare.
På Farum Park har Emiliano Marcondes bedt om lov til endnu en gang at sparke imod Henrik Svanekjærs magi. Hold nu op. Altså, han er 5-5. Emiliano, han bliver simpelthen, han er faktisk lidt begejstret for det. Så han siger, jeg vil gerne prøve igen. Så vi har valgt at gå 3 spark mere. Og så se, om den her dansk-brasilianer, han kan få Henrik her ud på dybt vand. Jeg er målløs og spændt. Henrik Svanekjær gætter også det 7. spark og mangler nu kun det sidste for at få fuldt hus. Ja. Den var der. Du er 8-8. Ja. Det er smukt. Han ramte flere end du gjorde, og der var ingen målmand. Jeg er målløs. Havde du taget beslutninger inden de 3 spark, eller var det seriøst på vej hen til, du tager det? Nej, man kan sige, på den sidste var jeg ret sikker, inden han sparker. Ikke? Ja, ja. Men der markerede du også tydeligt. Ja, og jeg havde en idé på de 2 første. Ikke? Hvor skal han spise han i aften? Altså, du må nærmest vide, hvad han kommer til at lave resten af dagen. Ja, jeg kan også en spin-kode. Jeg håber, det var sjovt. Det var i hvert fald sjovt at se. Meget imponerende. Hvad siger du til det? Jamen, jeg er lidt chokeret, synes jeg. Jeg er imponeret. Som de fleste magikere vil Henrik Svanekjær ikke afsløre meget. Men ud fra en lille gætteleg og en kort samtale inden sparkene, har han altså kunnet manipulere så meget med Marcondes, at han har bestemt, hvor sparken skulle skydes hen. Derudover har Svanekjær brugt sin intuition og kigget på Marcondes kropssprog. Så er det blevet min tur til at komme på banen. Prøv at forestille dig det næste spark. Ja. Og det tredje spark. Okay. Okay. Så efter en lille samtale med Henrik, er jeg klar til mine forsøg. Ja. Jeg vil gerne pege ud, hvor jeg skulle skyde. Du vil gerne sparke det op. Der vil jeg have sparket. Ja. Det var sådan cirka, der jeg gerne ville. Lavt okay. I midten. Okay. Henrik gætter også det sidste. 11 af 11. Ja. Jeg gider ikke mere. Nu går jeg kraftedeme hjem. Det er tid til at pakke sammen. Jamen, prøv at høre. Det har været en udsøgt fornøjelse. Tak for det. Det var fedt. Og jeg er sikker på, at der sidder nogen derhjemme og tænker, hvordan fanden gør han? Vi ved det ikke helt. Jeg er mindblown.